Hej, det er Tigo fra Partien. Nu er vi kommet til Distortion, hvor vi skal ud og anmelde det hele i løbet af onsdagen. Vi er på Nørrebro. Lige nu er vi i Indre By, men der sker en helvedes masse på Nørrebro i løbet af dagen. Jeg har lige mødtes med min kameramand i dag, Sebastian. Hej. Og vi starter nede ved Pumpehuset, hvor vi lige skulle se, hvad pokker det var, med en kæmpe swimmingpool midt i haven. Det kan man se her. Der er simpelthen blevet sat et kæmpe badebassin op, lige for han er bane. Nu er vi på vej ind over på Nørrebrogade, og som I kan se, så begynder det at stemme sammen med mennesker. Klokken er så smart ved at være 17, og vi bevæger os ned mod reggae-scenen nede på Blågårds Plads. Nu er vi på vej ned til Blågårds Plads, og vi støtter lige ind i safety-holdet fra Distortions side. Det er noget, man har begyndt på her de sidste par år, for at få borgerne til at føle sig mere trygge i Indre By. Vi har lige mødt en af vagterne, vi vil selvfølgelig lige stille på spørgsmål. Hvordan er det at være safety til Distortion? Det er jo en kæmpe fest, og der er meget at holde styr på. Jamen, det tror jeg bliver en fed oplevelse. Nu har jeg kun været det i en halv time, så det er svært at sige, hvor meget der er på scenen nu. Men det bliver garanteret fedt, det er jeg sikker på. Hvad forventer du af senere? Bliver det abefest? Bliver det vildt? Bliver det ustyrligt? Jamen, du har været med de andre år selv, og ikke været frivillig i det, og der har jeg selv i hvert fald gået til den, så jeg kan nok godt forvente, at folk de gør lige så meget til den i år, som de gjorde de andre år. Det er fantastisk. Jeg siger tusind tak. Nu er vi så kommet ned til Københavnermiddagen, hvor der er blevet opsat et spisebord på 100 meter, hvor man kan sætte sig sammen med mennesker, man ikke kender. Nyde en kold øl eller spise lidt aftensmad og sidde og hygge sig i solen. Der er masser af spisesteder over på den anden side af vejen, så man kan sagtens finde et eller andet, hvis man ikke selv har taget med. Vi kan se, der er blevet sat lys på bordene, så der er også lidt hygge til senere på aftenen. Nu er vi kommet en gang ned til søerne, og som man kan se, lige ude fra Dronning Louises Bro, der er der altså også gang i festlederne her. Der er masser af mennesker, der sidder rundt omkring i parker og på kanterne og på bænke og hvor de næsten ellers skal sidde. Og der er øl alle steder. Det er fantastisk. Nede ved poolpartiet, og vi har fundet to unge mænd, som simpelthen har hoppet poolen. Det er en lille smule køle, kan man godt se på dem. Men de kæmper sgu for det. Hvad hedder I, drenge? Gustav her, og Magnus her. Det er dig, jeg er med her. Lige meget. Hvad synes I om at stå i poolen? Det er lidt anderledes end Distortion. Altså, det er køligt, ikke? Men det er fucking dejligt. Er det det? Det er rigtigt. Det er super skønt. Det er altså... Vi kan jo gå her og nyde vandet, og samtidig nyde musik. Det er super skønt. Ja, og der er dejlige damer som DJ's, ikke? De ser dejlige ud. Det må man sige, de gør. Ja, det gør de. Hvordan kan det være, at I ikke har trukket nogle damer med hernede, så I har gjort det til et regulært Beverly Hills poolparty? Er det damerne, der kommer der? Jeg synes ikke, I gør det særlig godt. Nej, vi tør ikke. Det er... Nej, men det er også en bro-fan. Det er en bro-fan. Ja, selvfølgelig. Altså. Hvad skal I senere? Skal I til afterparty, eller skal I bare hænge ud i poolen indtil... Jeg ved sgu ikke. Altså, det er jo planlægning, det er egentlig også. Nej. Altså, vi spiller i band, så det er jo rock, så vi kører rockstil. Ingen planlægning. Nej. Det kommer, som det kommer. I skal ikke ud og se Morten B? Nej, det tror jeg ikke. Nå. Men altså, det er helt sikkert videre. Ja. Videre. Med Distortion. Med Distortion. Det er helt vildt for nok, jo. Jamen, det er jo fantastisk. Jeg siger tusind tak for interviewet, drenge. Hvis I lige råber Partien. Partien! Nu er vi ved et af de sidste stop nede ved Sortedams Dosering, og vi har lige mødt 2 Distortion-gæster, og vi vil gerne høre dem lidt om, hvordan de synes, arrangementet har været. Hej, hvad hedder I? Jeg hedder Sean. Er det jeres første Distortion? Det er mit første Distortion. Det er dit første Distortion? Ikke for min side overhovedet. Du har været til Distortion før. Hvad synes du om det i år i forhold til andre år? Jeg synes, det har været super fedt. Men jeg synes, der har været måske en smule for mange mennesker i år. Hvad er I gået specielt efter? Er der nogle kunstnere, I er løbet efter? Er der noget, I meget gerne har ville se? Jeg synes, vi har bare Det er simpelthen et sted at sidde, der lukkede i år. Lige præcis, og det er derfor, vi sidder ved søen lige nu. Det kan jeg godt forstå. Men det har været fed Distortion. Hvad med sådan noget som Morten Breum, Faustix, der har været Kaka, Wafande, der har været Shaka Loveless, der har været alt muligt. Det er ikke noget, der lige har været noget for jer? Jeg hørte en kort periode nede ved Blågårds Plads, hørte jeg Lil Kaka, som var en super fed performance. Ja. Men det har ikke været helt vildt. Okay. Indtil videre i hvert fald. Det har været hygge, det har været bajer, det har været venner. Det har det lige præcis. Det er fantastisk. Jeg siger tusind tak. Som man kan se, så er Distortion første dagen onsdag. Den er lige sluttet udenfor. Så folk de begynder så småt at bryde op. Og der begynder at tønde rigtig, rigtig meget ud i menneskemængden. Gaderne
Det ligner en krigszone, men det får de ryddet op i løbet af de næste 32 timer. Det var alt herfra i dag. Vi siger tusind tak.